Hej Twiglings og Booty Lovers! Så nu er det endelig blevet sommer og tid til at smide størstedelen af tøjet og også hoppe i bikinien. Og derfor kunne jeg godt tænke mig i dag at snakke lidt om maven. Og især det der med at gå og suge maven ind. Altså, som kvinder, så er vi jo mere eller mindre indoktrineret, altså helt fra barnsben til at rette os op og spænde i maven og ikke have en dårlig kropsholdning. Og også det med ligesom at suge maven ind. Altså jeg ved i hvert fald fra mig selv, når jeg laver et photoshoot, så er det mere sådan en dykkerekspedition, hvor jeg bare holder vejret i virkelig lang tid. Og jeg ved i hvert fald, altså de kvinder jeg kender, vi har bare en helt ekstrem kropsbevidsthed om, hvordan alting ser ud udefra, og hvordan alting føles af det i dag. En dag, hvor jeg er en lille smule ekstra oppustet, fordi jeg skal have menstruation, eller spiste jeg chips i går, eller... Altså, jeg kan ikke sætte mig ned på en stol uden fuldstændig automatisk at hive mine bukser op over mine deller, fordi Gud forbyde, at man kan se på min krop, at den folder, når den bukker sig sammen. Og jeg var ude for her forleden dag på stranden, der så jeg en ung mand, og jeg var fuldstændig målløs. Altså det her, det var en tyndød mand, jeg tror godt, man kan betegne ham som tyndfed, og han stod i bare overkrop i et par shorts og drak en øl. Og hans kropsholdning var noget af det dårligste, jeg har nogensinde har set. Lad mig lige demonstrere for jer. Altså, han stod fuldstændig og hang, så han dannede sådan en lille bitte topmave. Og det på trods af, at den her mand intet fedt havde på sin krop. Og det, der var allermest fantastisk, eller allermest forbløffende for mig, var, at han havde ingen som helst bevidsthed om, hvor dårligt han tog sig ud i den her position. Han var fuldstændig ligeglad med, at han stod og viste sin topmave frem til alle mennesker på stranden. Og udover at det var jo fuldstændig mindblowende for mig, fordi jeg gik og sugede maven ind og spændte op og svarede de rigtige steder, så var det også enormt inspirerende at se et menneske, der ikke konstant var optaget af, hvordan han så ud, eller hvordan hans krop føltes, men han faktisk bare var i øjeblikket. Og nød solen, og nød at drikke en øl og hygge sig med sine venner. Og jeg tror for mig var det virkelig en øjenåbner om, hold nu op, hvor jeg spilder meget tid på at overveje, hvordan jeg selv ser ud og gå og suge maven ind. Altså, hvis tyndfede mænd ikke skal suge maven ind, så skal jeg kraftedeme heller ikke gå og holde vejret. Så derfor vil jeg bare sige rigtig god sommer til jer alle sammen. En bikinikrop, det er en hvilken som helst krop, der bliver proppet en bikini på. Og hvis I skal være topløs, så free the nipples. Booty love!